I det her skal vi lave kryds til en følge. Og der vi får inspiration af The World Pro Scooters, eller hvad fuck det nu er, til ny valut. Okay, vi starter fra top af. Urban Art Brain Bar i Raw, eller hvad fuck det nu hedder. Urban Art Compression Primo forgaffel. Urban Art Integrated Headset. Urban Art Deck Spacer. Urban Art Compression. Et Urban Art Street hjul. Et Rover Rapid Street hjul. Og så lige sådan, det hele er sådan Urban Art Primo Deck. Så er det topkappen. Og så er det shim. Vi klipper lige ud, så jeg skal lige bruge den. Ja, så er vi tilbage, så er den. Så er det forhjul. Så sætter vi forhjul på. Så skal vi lige... Det var forkert, vi har taget. Så bare så på. Ja, så skal vi bare... Så klipper vi lige, vi skal lige se. Og så har jeg fået sat grip på Oldie Softies i lilla. Og en crisp 4 skru flame. Og så putter vi barn på. Strammer. Ja, det skal bare lige ned. Med diesel. Strammer det bare. Fuck. Når der sker din fejltagelse, vi sætter denne bare på Urban Art Primo. meget primo, ja. For den her, der er fucking fucked up. Snapped. Så der var sket en fejl. Nu er den Urban Art Primo bar. Og Raptor Rips. Smadrer Raptor. Altså, Fuck. Ja, det skal lige siges, den video, hvor vi bruger den her. Gamle dele, vi bygger et løbeløb. Alle vores gamle dele, vi prøver at bygge løbeløb. Old Custom. Ja. Så er det jo stramme her.
de selv vil være strammet i. Sådan der. Drop test? Nej. Fordi der er lidt slør. Det er hej. Tak fordi I så meget. Husk at like og subscribe, fordi det blev... Jeg tager lige hurtigt scooter-check, hvis jeg kunne huske delene. Godt. Raptor Grips, Urban Art Primo Bar, Crisp 4-skruet Clam, Urban Art Integrated Headset, Urban Art Primo Deck, Urban Art Compression forgaffel, River, Rapid Street Hjul i fronten, Urban Art Street Hjul på i bagfronten, Enough Grip Tape, og en Urban Art Primo Deck. Urban Art Compression forgaffel. Hej. Hej. Så er der klips med den. Nå, tak fordi I så med. Hej.